God sabbat, og velkommen her til Light Channel. Jeg er glad for, at jeg kan få mulighed for i dag at studere Bibelen sammen med dig. Og jeg ved ikke, hvordan du har det i den tid af verden, som vi lever i nu. Jeg er selv fysioterapeut, og jeg har mange patienter hver dag. Og vi kommer mange gange til at tale om det, der sker i verden lige nu. Og alle jeg taler med, de er enige om, at det, der sker, det er ganske usædvanligt. Og samtidig så taler jeg med folk i min egen kirke, som egentlig ikke ser noget specielt i det. Og det undrer mig. Hvordan kan det være, at folk ude i verden synes, at det her er usædvanligt, mens mange af os, som er kristne, jeg er syvendedags adventist, vi kører videre, som om ingenting er sket. Og jeg kunne tænke mig, at sammen med dig studere Bibelen her i dag. For at prøve at finde ud af, hvordan kan vi blive mere vågne? Hvordan kan vi i det hele taget klare at bestå i den kamp, som det jo faktisk er? Bibelen har lovet ganske tydeligt, at det kommer til at blive svære tider, før Jesus kommer tilbage. Den her verden kommer ikke til at fortsætte i en uendelighed. Det kommer til at være en slutning på verdens historie. Og før det sker, så bliver vi kastet ud i den værste krise i jordens historie nogensinde. Og for at det ikke skal være helt håbløst, så har Gud faktisk lovet os, at vi kan bestå. Vi kan sejre den her kamp. Og det kan vi kun, hvis vi gør det, han har bedt os om. Og det skal vi kigge os på i dag. Hvad har han bedt os om? Og hvilket tilbud har Gud givet til os, for at vi kan sejre i den store strid? Så inden vi begynder at studere Guds ord, så lad os holde en bøn. Kære far i himlen, jeg takker dig for, at det er sabbat. Tak fordi, at du har sat 24 timer til side, som du har helliget og som du har velsignet. Og det er til gavn for os. Det er en gave til menneskeheden. Og ikke kun til jøderne, men til alle skabninger, som lever på den her jord. Tak for, at vi har mulighed for at komme nærmere dig og lære dig bedre at kende. Jeg beder dig lige nu, at du må være med mig, som har det privilegium at forkynde dit ord. At det ikke må være mine ord, der høres, men om at det var dine ord, der høres. At din Helligånd må salve mine elever, og samtidig også inspirere dem, der lytter til det. Så vi alle sammen kan blive klogere og komme tættere på dig, så vi kan bestå i kampen mod den onde. I Jesu navn. Amen. Som sagt, det kommer til at være et bibelstudium, og det finder vi i Efeserbrevet, det 6. kapitel. Og for mange kristne, så er det her en kendt tekst, men jeg synes, det er inspirerende og fascinerende at dykke ned i de tekster, som jeg har læst mange gange før, og se, okay, kan det være noget nyt, der dukker op? Kan det være, at Helligånden inspirerer os til at finde noget, som faktisk aktuelt i den tid af verdenshistorie, vi befinder os, kan give os yderligere oplysning, kan give os yderligere indsigt i, hvordan vi skal klare og bestå i den her store strid. Og vi finder det her i det 6. kapitel, som sagt, i Efeserbrevet. Og jeg vil gerne læse her nu fra vers 10. Og overskriften i min bibeloversættelse, så står det Guds fulde rustning. Og her står det, i øvrigt, vær stærke i Herren og i hans mægtige styrke. I får jer Guds fulde rustning, så I kan holde stand mod djævelens snigløb. Til for os står kampen ikke mod kød og blod, men mod myndigheder og magter, mod verdensherskerne i dette mørke, mod ondskabens åndemagter i himmelrummet. Tag derfor Guds fulde rustning på, for at I kan stå imod på den onde dag, overvinde alt og bestå. Vi holder lige en pause der. Og det som er, der skal man sige, oversigten her, det er det, at det står her, at vi skal være stærke i Herren. Og hvorfor skal vi være stærke? Jamen det er fordi, at vi skal kunne holde stand mod djævelens snigløb. Og hvordan skal vi så holde stand? Jamen det kan vi gøre ved at tage på den her rustning. For hvis vi tager på den her rustning, så vil vi kunne stå imod, overvinde alt og bestå. Og hvad det betyder, det vil vi prøve at kigge lidt i detaljer på her nu. Men det vil sige, det handler altså om en kamp. Det handler om en strid.
Og lad os kigge på det første vers her, for her står det: Vær stærke i Herren. Hvad vil det sige at være stærk i Herren her? Jeg kigger på det her ord, at være stærk. Og det ord kommer fra græsk, og det hedder en dynamo. Og jeg tænker på det som en dynamo. Du ved, sådan en dynamo-lygte på cyklen. Og hvordan fungerer sådan en dynamo der? Jamen, det fungerer på den måde, at der er en, der træder i pedalerne på cyklen, og så når dynamoen bliver koblet til, så begynder den at køre rundt. Så her, det betyder egentlig det, at man får styrke et andet sted fra. Så hvis vi tænker os, at den, der træder cyklen her, det er altså, det er Herren, det er Gud, der er vores skaber, vores frelser, Jesus Kristus. Så hvis vi er den her dynamo, så vil vi begynde at gøre noget andet end det, vi kan i os selv. Så vi begynder at lyse. Så når Herren kan træde i dit liv, så vil du begynde at gøre noget andet end det, du ellers ville kunne gøre, hvis han ikke var der, og begynde at lyse. Så når der står her, at vi skal være stærke, så betyder det, at vi kan få kraft fra Gud, fra Jesus, i den her kamp. Og vi kunne se tidligere, at det var en kamp imod djævelens ni løb. Og det skal vi kigge nærmere på, hvad det betyder. Men det, som er væsentligt her, det er, at det står her, vær stærke i Herren. Så det vil sige, I skal ikke være stærk i mig selv. Jeg skal ikke gå i et fitnesscenter og træne med vægte for at blive stærk. Det er ikke den for at få styrke. Det er utrolig vigtigt at få med det her. Og for at være helt ærlig, så tror jeg måske, det er hemmeligheden. For at, om vi kan se, om vi er en usædvanlig situation i verden, eller om vi bare synes, det er ganske almindeligt. Er vi i Herren? Og det er et religiøst udtryk, i Herren, at være i Herren. Jesus bruger selv billedet i Johannes det 15. kapitel om vintræet. Da han siger, jeg er vintræet, og I er grenene. Og den, der bliver mig og jeg i ham, han bærer mig en frugt. Så det vil sige, før vi kan lyse, og før vi kan bære frugt her, så er vi nødt til at være i Herren. Og det vil sige, ligesom grenen er på vintræet, det er en forbindelse, det er en connection mellem stammen, som er Jesus, og så mig, eller dig, som er grenen. Og hvad betyder det? Det er jo det symbolsk sprog. Hvad betyder det i praksis? Jamen, det betyder, at man er i et forhold til Jesus. Det betyder det, at Jesus er vigtig for dig. Og hvor vigtig er Jesus for dig? Hvor stor del af døgnets 24 timer bruger du sammen med Jesus? Prøv lige at tænke over det en gang. Hvor stor del af døgnets timer bruger du på spil, på computer, på fjernsyn, på serier? Og hvor stor del af døgnets timer bruger du på at sætte dig ind i Guds ord, i Bibelen? Og det vender vi tilbage til, fordi en af elementerne i den her rustning, som vi skal på for at kunne bestå i modkampen mod Satan, det er, at vi har Guds ord med os. Så Guds ord, personligt vælger jeg, prioriterer jeg, at jeg siger, jeg ønsker ikke at begynde min dag uden at bruge tid sammen med min Herre og frelser Jesus Kristus. Jeg ønsker at bruge tid i Guds ord. Fordi her i Guds ord, der kan vi få alt at vide, vi kan blive inspireret, og vi kan få en dynamo. Vi kan blive fyldt af Guds kraft, for det er via Guds ord. Så at være i Herren, det vil gøre det muligt for os at være stærk i Herren. Og det er utroligt vigtigt, fordi den kamp, vi skal igennem her, den er umenneskelig. Lad os læse videre her. Det står, vær stærk i Herren og i hans mægtige styrke. Ja, jeg kunne tænke mig at læse et vers her fra Filipperbrevet, det 4. kapitel, og vers 13. Og hvis du har en bibel, så slå gerne op sammen med mig. Filipperne 4, 13, og der står, alt formår jeg i ham, der giver mig kraft. Så alt, hvor meget er det? 90%? 99,99%? Alt, det er 100%. Lige præcis, det er 100. Så alt for mig, det vil sige, alt jeg går igennem i mit liv, alt du går igennem i dit liv, det kan du formå i ham. Igen det samme som vintræet. Og igen det samme her,
i Herren. Og det er ham, der giver mig kraft. Så lige meget, hvad vi møder, og her er vi også, og vi er ganske opmærksomme på, at det vi møder, det kan være mange forskellige ting. Det kan være fristelser. Det kan være det, Bibelen kalder for synd, fristelser til at synde. Så hvis jeg nu har læst den her tekst, og kan se, jamen i ham, så kan jeg formå alt. Men jeg falder for en fristelse. Og jeg tænker, nå ja, jeg er jo bare menneske. Sådan er det at være menneske. Har jeg så forstået den her tekst ret? Og har jeg brugt den her tekst ret i mit liv? Nej. Heldigvis er det jo sådan, at der findes tilgivelse. Og hvis jeg angrer og kommer til Jesus med det, så vil han tilgive mig og nulstille det. Men derifra, Jesus sagde til kvinden, som det kom, som er grebet på fersk gerning i hår, så siger han, heller ikke jeg fordømmer dig. Hun havde syndet uden tvivl. Hun havde brudt Guds lov. Men han sagde, heller ikke jeg fordømmer dig. Gå og synd fra nu af ikke mere. Og det tror jeg er kraften i evangeliet, at det handler om, at Gud kan forvandle vores liv. Vi kan ikke selv tage os sammen til at gøre det, men han kan forvandle vores liv, så vi ikke længere gør de ting, som vi gjorde før vi kendte Jesus. Og det her tror jeg også er hemmeligheden. Hvis det er, og det kan jeg tale ud fra egen erfaring, jeg levede et liv, hele mit liv, i min kirke, uden at have den her erfaring med Gud. Og det er klart, hvis jeg må formode, at det findes andre i Guds menighed i dag, som har haft det på samme måde som mig, som er vokset op som kristen, som adventist, men ikke rigtig haft den erfaring om, at Gud kan tage bolig i mig og give mig kraften til at vinde sejr over synd. Så hvis du ikke har haft den erfaring i dit liv, hvordan kan du så vide, at Gud kan have kraft til at vinde sejr over de ting, vi møder også i vores hverdag? Og det tror jeg også er vigtigt at tage med, når vi kigger på det, vi kommer længere ned i teksten her. Lad os læse videre. Og det står her i vers 11. Det står der, ifør jer Guds fulde rustning, så I kan holde stand mod djævelens sniløb. Den her rustning her, det står, vi skal iføre os Guds fulde rustning. Og vi skal iføre os det, hvis vi skal tage den på. Og da jeg læste den her tekst, så kom jeg i tanker om en historie fra det gamle testamente, der det også var en anden mand, der skulle tage en rustning på. Men det var en anden form for rustning. Lad os lige få den med. I kender det sikkert. Det er David i kampen mod Goliat. Lad os lige læse her, hvad han blev præsenteret for af lederen for Guds folk, som var Saul. 1. Samuels bog, det 17. kapitel. Og hold gerne en finger i Efeserbrevet, for der kommer vi tilbage til. 1. Samuel, det 17. kapitel. Og her er det så, at Israel, de har blevet Saul frygter og flygter. Han er leder for Guds folk. Han flygter for Goliat, som faktisk håner Guds folk. Og Saul, han var den højeste i Israel. Han burde være den, der tog kampen op mod Goliat. Men han var bange. På trods af, at Gud gentagne gange havde været med Guds folk og givet dem ufattelige sejre. Og så er det så, at David, den her unge knægt, han stiller sig op og siger, men hvad Gud han har hjulpet mig med løve og bjørne og det hele. Jeg kan med Guds kraft, igen Guds kraft, vinde sejre over modstanderen. Og så er det så, at lederen af Guds folk, Saul, kommer med den menneskelige løsning. Hvad er det for noget? Den menneskelige løsning i kampen her. I vers 38, 1. Samuel 17, så står det, Saul gav nu David sin egen dragt på, satte en bronzehjelm på hans hoved og iførte ham en brynje. David spændte også hans sværd uden på dragten, men han kunne ikke bevæge sig, for han havde ikke prøvet det før. David sagde derfor til Saul, jeg kan ikke bevæge mig med det her på, for jeg har ikke prøvet det før. Og så er det så, at David han tog rustningen af, og så tog han den rustning i anførselstegn på, som Gud havde givet ham. Men hvad er det egentlig, der sker her? Det er jo Guds folks leder. Israel var Guds udvalgte folk, og Israel ønskede at have en konge. Og den konge var jo indsat af Gud til at lede Guds folk. Men stoler Saul på Gud her? Nej, han stoler på sig selv. Han bruger de menneskelige remedier, som skal til for at vinde sejr i den her kamp.
Og han siger til David, som har et ønske om at kæmpe for Gud, du skal have det her på. Du skal følge de retningslinjer, som vi har her i den her menighed. Kunne det være, i den her kamp, som vi står for lige nu, at Guds menighed stoler mere på verdens retningslinjer, i stedet for at tage Guds rustning på. Således, at det bliver en forhindring for Guds soldater, som er ude for at kæmpe imod Satan. Kunne det være, at de følger de retningslinjer og glemmer, at i Gud, i Herren, kan vi få kraft til at stå imod, og vi kan få kraft til at vinde over Satan. Jeg var inde på vores kirkes hjemmeside, da de nu anbefaler, at præsterne, de skal arbejde hjemmefra frem til den 22. november i det omfang, det er hensigtsmæssigt. Og da vi arbejder med mennesker, beder vi vores præster med at begrænse hjemmebesøg, i stedet for at bruge telefonopkald eller videoopkald mest muligt. Vi besøger kun undtagelsesvis i hjemmene. Kære venner, hvad er vores mission som kristne, som syvendags adventister? At vi skal gå ud og sprede evangeliet, og det kommer til lige om lidt, fredens evangelium. Det er godt, at vi har nogle elektroniske medier, som vi også kigger på nu. Men skulle det være en forhindring for, at vi kan gå ud og holde bibelstudium og tale med mennesker face to face? Jeg personligt, da jeg så det her første gang, så havde jeg lige været ude og holde bibelstudium med to ældre mennesker i deres eget hjem, som jeg har gjort i hele coronaperioden. Og folk, der så det, de synes, jeg er uansvarlig. Tror vi på, at hvis vi går i Guds ærne, hvis vi bliver i Herren, og vi gør det værk, som Gud har bedt os om, at Gud kan give os kraft til at stå imod en eventuel virus? Kunne det være muligt? Eller tager vi Sauls rustning på, og lader os begrænse, og faktisk læner os lidt tilbage og siger, jamen, jeg kan jo ikke gå ud. Nå, fint nok, så kan jeg sidde hjemme og se serier og se fjernsyn. Hvad kan jeg ellers gøre? Jeg sætter lidt på spidsen. Men jeg tror, at den kamp, vi er i nu, der er vi nødt til at sætte ting på spidsen. Fordi det spidser sig til. Så vi er nødt til at tage stilling. Tror vi på, at Gud kan give os kraft eller ej? En dynamo. Ønsker du at være en dynamo? Da Gud kan give dig kraften, og du kan lyse. Eller stoler du mere på myndighederne? I forhold til, hvad Gud siger. Lad os gå videre her. Fordi det står her, at vi skulle tage den fulde rustning på. Og hvad sker der så i vers 11 her? I for jer Guds fulde rustning, så står der, så I kan holde stand mod djævelens sniløb. Så med andre ord, hvis vi tager Guds rustning på, så vil vi kunne holde stand imod djævelens sniløb. Og det står at holde stand. Og det fik mig til at tænke på, da jeg var barn, så tog vi nogle gange og besøgte min fætter og kusine, som var cirka lige så gammel som min lille søster og jeg. Og pigerne, de legede selv med Barbie-dukker, kan jeg huske. Og vi drenge, vi legede med biler. Men i gang imellem, så synes jeg, det var sjovt at sådan drille de her piger. Og de var inde på deres værelse, og så prøvede vi sådan at så åbne døren og så snige os ind. Men det kunne de piger ikke lide. Så nogle gange, når de så, at vi kom ind, så løb de hen, og så prøvede de at holde døren til. Men fordi vi var lidt ældre, vi var drenge, så kunne vi skubbe døren ind, så de ikke kunne holde stand. Så kunne vi komme ind på værelset. Ha, vi kunne komme ind. Og de synes, det var kedeligt. Jeg kan ikke huske, om det her skete, men jeg har tænkt over, rent hypotetisk, hvis nu min far, hvis de her piger havde kaldt på sin far, og sagt, far, kan du ikke hjælpe os at holde stand mod de her uartige drenge? Hvis de så havde haft sin far på den side af døren, kunne vi så have åbnet døren, når vi var 8-10 år gamle? Nej, det kunne vi ikke. Det er det samme her, venner. Hvis vi har vores far på vores side, vores himmelske far, så kan vi holde stand, står det jo her, ved at have rustningen på. Og det, som er vigtigt, det er, at vi kan holde stand mod djævelens sniløb. Ja, ved du hvad?
venner, djævlen findes. Djævlen eksisterer. Og Bibelen er ganske tydelig med det, som vi kan se her, at djævlen er der. Og det siger også her, at den måde, djævlen arbejder på, er ved at snigløbe. Hvad vil det sige, at snigløbe? Det er jo at arbejde i hemmelighed. Og have en anden dagsorden, end det, der lige ser ud, som den nu ser ud til. Og rent faktisk, jeg var inde og kigge på definitionen på det, der hedder konspiration. Og det er mange, der er sådan, snakker om konspiration og konspirationsteori. Men lad os lige se, hvad konspiration betyder. Det står, en konspiration er en sammensværgelse mellem flere parter om at begå noget ulovligt eller umoralsk. Som følger det ulovlige islet, forsøges det at holde konspirationer skjult. Okay, så hvordan arbejder Satan? Han arbejder i det skjulte med snigløb, det vil sige, han kommer bagfra, når vi ikke er opmærksom på det. Så hvis vi nu skal sige, okay, den kamp vi er i her, kan vi se det næste vers, for det står helt klart, at den her kamp, den er mod myndigheder og magter, mod verdenshersker i dette mørke, mod ondskabens åndermagter i himmelrummet. Så kampen her, den er egentlig ikke mod kød og blod, står det jo. Og mange gange, så kan du og jeg i vores liv møde mennesker, som irriterer os. Men hvis vi nu ser den her tekst, så kan vi sige det, jamen, lige meget om det er Peter, eller Paul, eller Hans, eller Grete, hvem der er, som irriterer dig i dit liv, så kunne det være, at den, der står bag det her, det er ondskabens åndermagt af himmelrummet, som prøver på at irritere dig og ødelægge dig. Så der kan du kæmpe alt du vil mod den person eller den organisation, men du skal tænke over, at hvem er egentlig bagmanden her? Hvem er bagmanden mod det elendighed, som vi har i verden her? Jamen det er jo ifølge den her tekst, det er jo djævlen. Det er djævlen, der er bagmanden. Og han bruger håndlanger, han bruger mennesker, som ikke har overgivet sig til Jesus. Som på den måde har åbnet sig op for, at djævlen og hans åndelige håndlanger, dæmoner, kan bruge dem i kampen mod Guds efterfølgere. Det er der kampen består i. Så hvis man nu siger, okay, en toller for eksempel, som arbejder i lufthavnen, og som finder en taske, der du kan se, at her var der så måske 100 gram med kokain, så tager de den her person og siger, ha, nu har vi stoppet det her. Er det sådan, det fungerer? Nej, hvis man virkelig skal gøre noget ved det, så er man nødt til at få fat i bagmændene, som står bag indsmuglen. De enkelte personer her, som bliver brugt, det er kun nogle små brikker i spillet. Så det er vi også nødt til at vide, at den kamp, vi er i her, der Gud kan hjælpe os, og Gud kan give os kraft, den er imod djævlen, mod ondskabens åndermagter i himmelrummet. Og det her med konspiration, den måde, som djævlen arbejder på, i hemmelighed, for at det ikke skal blive afsløret. Der findes nogle eksempler på det i Bibelen. Lad os bare lige kigge på et par af dem. Hvis vi går til 2. Samuels bog, det 15. kapitel. 2. Samuel kapitel 15. Og her er det, at kong David, han er konge. Men en af hans sønner, Absalon, han har høje tanker om sig selv. Han var en smuk, ung mand, havde langt hår, og folk kunne lide ham. Og han arbejdede i hemmelighed, for han havde en bagvedliggende tanke. Og det ord, som er brugt i den danske oversættelse her, kaldes for sammensværgelse. Det er det samme ord, som på engelsk hedder conspiracy. Og i vers 10 i det 15. kapitel, så står det, Absalon havde i hemmelighed sendt folk rundt til alle Israels stammer med den besked. Og så kommer han med en begivenhed, der han selv vil udråbes til kongen. Og i slutningen i vers 12, så står der, sammensværgelsen, altså the conspiracy på engelsk, havde vokset sig stærk, og Absalon fik flere og flere tilhængere i folket. Og vi kan se i forhistorien, der er det, at Absalon, han smiskede sig ind på Israels folk. Han sagde, når nogen af dem kom til kongen for at betale en gæld, og så prøvede han, ved du hvad, du skal kun betale så meget, så skal jeg nok sørge for det, ikke?
Så han prøvede stille og roligt på at arbejde bag ved kulisserne, så folk de kunne lide ham. Men det han egentlig gik efter, det var kongemagten. Så kunne det være, at datidens nyheder, deres officielle udmelding ville være, at prins Salomo, eller undskyld, prins Absalon, han er vældig af folket. Men i virkeligheden, så var han ligeglad med folket. Han brugte kun dem som et middel til at opnå det, han gerne ville, altså tronen. Og derfor lavede han en konspiration. Okay, lad os tage det med. Vi kan også se eksempler i kongebøgerne på, at det var flere, som konspirerede mod deres konger. De lavede en sammensværgelse og fik kongen dræbt. Der er der flere eksempler på. Men jeg kunne tænke mig at gå til Nehemias' bog. Her kan vi se lidt på, hvordan konspirationer fungerer her. Fordi vi igen, det vi kigger på, det er, hvordan kan vi stå imod djævlen og hans sniløb, hans konspirationer i den kamp, vi er i her. Nehemias kapitel 4. Her er det så, at Israel er kommet tilbage fra fangenskab i Babylon, og de er ved at genopbygge murene. Og så er der nogle modstandere mod det her, som prøver på at forhindre arbejdet. Genopbyggelsen af Guds stad Jerusalem. Og vi kan se her i vers, i kapitel 4 Nehemias, og fra vers 1. Og der er to personer her, Sanballat og Tobia, og araberne, ammonitterne og astritterne, hørte, at udbydningen af Jerusalems mure skred frem efterhånden, og som bruden blev fyldt ud, blev de meget vrede. De dannede alle en sammensværgelse, på engelsk står det, they conspired, for at angribe Jerusalem og skabe forvirring for mig, siger Nehemias. Lad os kigge på her. Igen, vi tænker på, at her er en kamp, en stor strid, Satan står bag. Guds folk er kommet tilbage igen, og de er ved at genopbygge Jerusalem. De er ved at få Guds plads i folket op på et højt niveau igen, så Guds tjenesten kan begynde, som Gud havde planlagt det. Men så var der nogle modstandere mod Guds folk. Jeg tror, det er, at Satan brugte Sanballat og Tobia og de her araber og ammonitter til at stoppe Guds værk. Og derfor sammensværger de sig. Og jeg tror, Bibelen er ganske tydelig med, at dem, der er fokus for Satan i den store strid, det er dem, der har Jesu vidnesbyrd og troen på Jesus. Det er resten af de kristne, som det står i Åbenbaringen, det 12. kapitel, vers 17. Det er dem, Satan fokuserer på. Så kunne det tænkes, at Satan har et langsigtet mål. Han siger, okay, dem, der er Jesu efterfølger, og dem, der følger Guds bud og Jesu vidnesbyrd, som jeg tror er profetiens ånd, og som jeg tror på, at Ellen G. White 100% opfylder kriterierne for at være en sand profet i de sidste dage af verdenshistorien, som Gud har inspireret til at komme med detaljeret information til os, så at vi kan vinde sejr over Satan. Tror I, at Satan har som mål at irritere den her gruppe mennesker? Tror jeg på, at Satan kunne finde på at lave alle mulige tiltag, som ser ud som alt muligt andet, men i virkeligheden går ud på at stoppe de her mennesker? Kunne det være tænkeligt, når vi læser Guds ord? Når vi læser her om de her mennesker, som prøver på at forhindre Guds værk. Og vi læser videre her, hvordan gør de så det? I vers 3, så står der så, Nehemias siger, men vi bad til vor Gud og satte vagtposter imod dem til værn for byen dag og nat. Og vi springer videre til vers 5, og så står der, og vores fjender sagde, de må ikke få noget at vide eller se, før vi er midt iblandt dem. Så slår vi dem ihjel og standser arbejdet. They conspired. De lavede sammensværgelser, de lavede en konspiration. Og hvad var formålet med konspirationen? Formålet var at standse arbejdet. Tror vi på, at Satan har den samme tankegang i dag? Det er jo Satan, der står bag det her. Og Satan, han er smart, men han er ikke så smart igen. Han bruger de samme metoder og principper, kan vi se op igennem historien. Han prøver på at standse de
de trofaste medarbejdere Guds folk, og det gør han ved at snige sig ind, så man ikke opdager det. Så hvis han kom og stillede sig midt i blandt, ja, jeg er djævlen, så vil folk jo vide, hvem han var. Men han kommer, som det står her, de må ikke få noget at vide eller se, før vi er midt i blandt dem. Så slår vi dem ihjel. Det er den måde, Satan arbejder på, venner. Han kommer også som en lyses engel, står det 1. Korinther, det 11. kapitel. Og arbejder med religion, med kristendom, med præster, med mennesker, som er kristne tilsyneladende. Så derfor kan han komme ind og stå midt iblandt os. Som det står her. Før vi er midt iblandt dem. Hvordan kan vi være midt iblandt dem, hvis vi ikke kommer snigende ind? Tænker Satan her. Heldigvis, så er det så, at Nehemias, de beder Gud om hjælp. Og rent faktisk, når man ser resten af historien, så arbejder det med skjold og spyd og lanser i den ene hånd. Og så har de så murskeen i den anden hånd i kampen. Og de får bygget muren op. Og Satan får ikke stoppet dem i det her tilfælde. Fordi de var i Herren. De havde fået Guds kraft til at stå imod. Og derfor kunne Satan ikke vinde over dem. Og lige en anden ting også med konspiration her. I Amos' bog, så det 7. kapitel, så kan vi lige se her også faktisk noget interessant, synes jeg. I kapitel 7 og vers 10, og igen, årsagen til, at vi kigger på konspirationen, er fordi vi kan se, at den måde, Satan arbejder på, er ved snigløb og ved at bruge løgn og bedrag og snige sig ind. Her er det så, at præsten i Betel, det vil sige præsten i Guds folk, han hed Amasja i vers 10 i Amos 7, han sendte bud til Israels konge Jerobam, og så sagde han om en profet, der hed Amos. Amos har dannet en sammensværgelse mod dig midt i Israel. Og på engelsk står det, Amos hath conspired. Landet kan ikke bære alle hans ord. For Amos har sagt, Jerobam skal dø for sværdet, og Israel skal føres bort fra sin jord. Amasja sagde til Amos, se jeg skynd dig til Juda, for der kan du skaffe dig føden, der kan du profetere. I Betel må du ikke længere profetere, for det er kongens helligdom og rigets tempel. Amos svarede Amasja, jeg er ikke profet. Jeg er ikke profetdiscipel. Jeg er kvægavler og dyrker morbærfiner. Men Herren tog mig bort fra Jordan og sagde til mig, gå hen og profetere for mit folk Israel. Og så videre. Kan du se, hvad der sker her? Præsten her i Betel, han hedder Amasja, han siger det, at det er Amos, der har en konspirationsteori. At det er profetens ord, som er en konspirationsteori. Og derfor, det kan vi ikke tåle at høre, siger han her. Gå væk fra Betel. Du kan godt tage til Juda og tale der, men hos os må du ikke tale. Så det er også et princip, vi ser i Bibelen her. Dem, der virkelig står fast på Guds ord, de vil blive kaldet for konspirationsteoretikere. Og ja, mange af jer er også på Facebook, og det sker rigtig meget øjeblik på Facebook. Er det tilladt at være kritisk til det, der sker, være tilladt til myndighedens ageren, uden at blive kaldet for en sølvpapirshat eller konspirationsteoretiker? Og nævnte forskellige ting, da der er andre læger, for eksempel, som har et andet syn end den officielle danske syn på det. Og faktisk prøve at vise dem hen til Bibelens profetier om den store kamp, der er mellem Gud og Satan. Og så var det en adventist, som kommenterede, endnu en konspirationsteoretiker, suk. Er det sådan, det er? Amos her, han får at vide af præsterne, at han har dannet en sammensværgelse mod dig. En konspiration. Og landet kan ikke bære hans ord. Altså, vi vil ikke høre det. Tag et andet sted hen, vi kan nok høre det. Men Amos heldigvis, han siger, ved du hvad? Jeg er ikke profet. Jeg er en kvægavler. Som det står her. Men Herren tog mig bort fra jorden og sagde til mig, gå hen og profetere for mit folk Israel. Og hør nu Herrens ord. Så Amos, han var villig til at blive brugt her, på trods af den modstand, han mødte. På trods af, at folk de kaldede ham for det ene og for det andet. Men han kunne se sit kald gå ud lige meget hvad.
Så venner, vi er i en kamp, og den er ganske konkret lige nu. Lad os gå tilbage til Efeserbrevet, fordi at vi skal kigge nærmere på, hvordan vi kan bestå i den her kamp. I vers 12 er vi kommet til, fordi den her er jo mod ondskabens åndemagt, så står der, vi springer til vers 12, fordi det står noget om, kampen var mod myndigheder og magter, og mod ondskabens ånde her. Så igen, så er det Satan, der står bag, med myndigheder og magter. Lad os prøve at kigge på et sted i Åbenbaringsbogen, det 17. kapitel, der netop det her også blev brugt. Myndighed og magter, Åbenbaring 17 og vers 12. Der står det, og de 10 horn, du så er 10 konger, som endnu ikke har fået kongemagten, men som en enkelt time får magten sammen med dyret. De har alle samme tanke, og deres magt og myndighed giver de dyret. Magt og myndighed, det er dem, vi også skal kæmpe imod her. Da Satan står bag, hvem har magt og myndighed her? Men det er de 10 konger, som giver magten til dyret, som vi tror på den katolske kirke. Så det vil sige, vi kommer til at være i kamp imod myndigheder og magter, imod den katolske kirke og dens love, som kommer til at blive indført i samarbejde med USA. Og med mange af de store nationer i verden. Bare så vi ved det, at vi må være forberedt på det. Og det er også et andet bibelstudium, som I sikkert også har haft mange gange her, om hvem dyret er. Så det går vi ikke så meget ind på lige her nu. Men det er jo sådan her, at de her ondskabens åndemagter, som er der, altså det er ondskab det her. Og det er fordi, det er Satan, der står bag. Vi kunne se, at det var djævelens sniløb. Men heldigvis, på trods af, at det er så meget ondskab i verden, så har Gud en løsning på det også. Jeg kunne tænke mig lige at gå til Apostlenes Gerninger, det 26. kapitel, da Paulus han er stillet for en domstol her på grund af, hvad han har gjort i Guds værk. Så Apostlenes Gerninger kapitel 26, og læg mærke til her nu, hvad det er, han siger til Agrippa. Og Apostlenes Gerninger 26 og vers 18. Vi kan godt tage fra vers 17, slutningen. Her er det så, at Paulus har fået en opgave af Gud på vej til Damaskus. Dem sender der til, siger Gud, for at åbne deres øjne, så de vender om fra mørke til lys og fra Satans magt til Gud, for at de kan få syndsforladelse og få samme lod som alle de andre, der er hellige ved troen på mig. Så vi kunne se her, at det var ondskabens åndemagt i himmelrummet, altså i det her mørke stod de i Efeserbrevet. Så det her mørke, som ondskabens åndemagt befinder sig i, dem sendte Gud Paulus til, så han kunne være med til at åbne deres øjne, så de kunne vende om fra mørke til lys, fra Satans magt til Gud og fra syndsforladelse. Så mørket, det er der, når Gud ikke er der. Gud, han er lys. Han skabte lyset, så når Gud ikke er et sted, er det mørke. Og så kan Satan frit råde. Og så kan synden frit råde. Og tilbage til det, vi starter med, at alt er muligt. Jeg formår alt i Guds kraft. Selv at vinde sejr over Satan i det her mørke. Men det handler om en omvendelse. Og det var det, Paulus kom for at give hedningerne omvendelse. Så de kunne vende om fra mørke til lys. Og måske har du også brug for omvendelse. Måske har jeg brug for omvendelse i mit liv. Hver eneste dag. Fordi kræfterne i verden er, de trækker nedad. Og vi vil hele tiden blive trukket i den retning. Men Gud, han har en anden kraft, der trækker os opad mod hans lys. Men det er kun, hvis vi giver ham lov til det. Hvis vi giver ham lov til, at han kan give os kraften, og dermed give os et nyt liv, et nyt hjerte, og dermed omvendelsen. Okay. Se, hvis vi går her til det 13. vers, så står det her, tag derfor Guds fulde rustning på, for at I kan stå imod på den onde dag og overvinde alt og bestå. Så det er altså Guds fulde rustning. Det er ikke bare sådan, at jeg kan tage noget af rustningen på. Det er den fulde rustning. Så det er både noget med at være offensiv og også at være defensiv, kan vi se lige om lidt, at rustningen består af. Så vi skal både være aktive i modstanden, men vi skal også være
kunne være muligt for at forsvare os imod djævelens angreb. Og årsagen, eller det der så resultatet er, vil, at vi kan stå imod djævelens angreb på den onde dag. Og så står det her, at vi kan overvinde alt. Overvinde alt. Ja, selv den mindste detalje, tænker jeg på. I King James så står der, after you have done everything to stand. Det vil sige, at du skal faktisk gøre noget selv også. Du skal gøre det, du kan for at stå imod. Og så vil Gud give dig kraften, der du ikke kan. Du skal gøre alt, du kan. Det vil sige, ligesom en idrætsmand, der kæmper for at vinde sejr på løbebanen, siger Paulus også. Men de gør det for at vinde en krans, der visner, men vi for at få det evige liv. Så det er en kamp, det her. Da du også har en rolle at spille. Så du kan gøre alt, du kan for at overvinde. Og så står der her, hvad vil resultatet hvad så være? Det vil være, at du består. Hvad vil det sige at bestå her? Fordi hvis vi tager rustningen på, så kan vi overvinde alt og bestå. Og læg mærke til det her bestå, fordi Jesus han siger til Johannes i Åbenbaringsbogen, det 6. kapitel, så siger han i slutningen, hvem kan da bestå? Hvem kan bestå? Og her handler det om at få det evige liv. Kunne du tænke dig at få det evige liv og bestå? For det vil være resultatet, hvis du tager rustningen på. Og hvem kan der bestå? Svaret i Åbenbaringsbogen finder vi i det 7. kapitel, der er beskrivelse af de 144.000. Det er dem, der består. Og hvem er de 144.000? Det er dem, der har Guds sejl på deres pande, og som ikke har taget dyres mærke. Så venner, det her bliver faktisk ret aktuelt nu. For i den kamp, vi er i nu imod djævlen og satan, der han bruger alle mulige konspirationer for at få Guds folk væk, komme midt ind i blandt dem og forhindre arbejdet. For at kunne bestå i den kamp, så er du nødt til at have Guds sejl på din pande. I modsætning til dyrets mærke. Det her bibelstudium handler ikke om de to ting, men ganske kort. Dyrets mærke tror vi på, er en konspiration, et samarbejde mellem det andet dyr, som vi tror på, er USA. Og det første dyr i Åbenbaringsbogen, det 13. kapitel, som er den katolske kirke, da de vil indføre religiøse lov, da søndagen vil være i centrum, et menneskeskabt bud, i modsætning til Guds klare og tydelige bud, om at vi skal helligholde den 7. dag, sabbaten, lørdagen. Så dem, der vælger at gøre det af frygt for, at de så ikke kan købe eller sælge, tager dyrets mærke, det vil sige, de lytter mere til, hvad myndighederne siger, end hvad Gud siger. For Gud siger, hold sabbaten hellig. Dem, der har Guds lov i sit hjerte, vil også få Guds sejl på panden. Og de vil bestå i kampen mod Satan. Men dem, og jeg tror, venner, at det begynder allerede nu. Fordi det, vi ser nu, tror jeg, er en prøve på, hvordan vi reagerer, når myndigheder kommer med tiltag, som måske ikke direkte går imod Guds befalinger, men indirekte. Fordi vi kunne se her, at vores kirke faktisk anbefaler, at vi ikke tager ud og besøger mennesker. Af frygt for, at vi kan få sygdom og sprede sygdom til den. Jamen, er det at følge myndigheder mere end Gud? Det vil jeg hævde der. Men de bryder selvfølgelig ikke Guds lov, eller gør de det? Jo, det gør de jo faktisk, fordi at Gud har bedt os om at gå ud i alverden i Matteus kapitel 28. Så faktisk lytter vi mere, eller stoler mere på myndighederne, og indfører disse love i vores kirker, der vi også kan putte en sundhedsfremmende ting foran vores mund, når vi i forvejen som adventister har fået de 8 helselove. Hvordan kan det være, at vi officielt som adventistkirke ikke følger de råd? Det vil jeg hæve, at vi ikke gør. Der bliver serveret kaffe,
det vil sige serveret vin i mange adventistbord, som er så totalt imod de råd, vi har fået fra profetiens ånd. Men det første, vi gør, når myndigheden siger, at vi skal tage et mundbind på i kirken, så tager vi det. Men vi glemmer at følge de råd, vi har fået fra profetiens ånd. Hvordan kan vi så bestå i kampen, som vil blive meget, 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 meget svær, som handler om at følge Guds bud og sabbaten i forhold til at tage dyrs mærke, den falske sabbat. Det er de samme principper, kære venner, som vi står og kæmper mod nu. Og den, der er tro i det små, vil også være tro i det store. Så er det vigtigt, at vi tager stilling til, hvordan vi håndterer det i vores hverdag, i vores kirke, vores menighed. Hvordan kan vi være tro i det små ved at tage mundbind på i kirken? Det handler om så meget mere end bare et mundbind her. Det handler om, hvor står du i kampen mellem underne gode? Mundbindet, det er kun et dække. Det handler om, hvor står vi, hvilken side står vi? Tror vi på Guds magt? Har vi taget rustningen på, så vi kan stå imod? Lad os gå tilbage til rustningen her. Fordi nu får vi konkret at vide, hvordan kan vi bestå? Og vi læser i Efeserbrevet her. Vi læser fra vers 14. Så står det her. Så står der fast. Spænd sandhed som bælte om lænden. Sandhed som bælte om lænden. Se, en rustning her havde en bælte. Og det bælte havde den opgave, at det kunne holde på dragten. For eksempel fik Israel at vide, da de skulle gå ud af Egypten, de skulle spænde bælte om lænderne, så de kunne være klar, når dødsenden gik igennem og dræbte alle de førstefødte, så kunne de være klar til at tage sted. Og Peter her siger også noget om, vi kan lige gå der til 1. Peters brev, hvad det her bælte betyder. 1. Peter, det første kapitel. Og her står det i vers 13. Vær derfor overvågne, gør sindet rede, bind op om lænderne. Det står også egentlig i grundsproget, tag bæltet på. Og sæt alt jeres håb til den nåde, der er givet jer, når Jesus Kristus åbenbares. Det vil sige, for at vi kan være vågne og være redde, så er vi nødt til at spænde bæltet om livet. Så hvis vi kan være vågne, hvad vil det sige at være vågen? Altså hvis jeg kører på vejen, så er landets lov, at jeg ikke må have alkohol i blodet. Hvorfor? Jamen, det kunne jo være, at det pludselig løber en pige hen over vejen, som går der på fortovet med sin mor i hånden, og pludselig finder ud af, at det var noget spændende på den anden side. Så skal jeg kunne reagere hurtigt, det vil sige, jeg er nødt til at være overvågen. Jeg skal være faktisk beredt til, at det kunne ske, hun løber ud. Men hvis jeg er sløvet af alkohol for eksempel, så kan jeg ikke nå at reagere hurtigt nok, og konsekvensen kan være fatal. Så derfor er det, at Gud han opfordrer os til at være overvågen. Det vil sige, at vi skal være forberedt på, at der kommer ting i den her verden, som ser ud som noget andet end det, der rent faktisk er. Vi skal være vågne og sige, okay, det nyhederne siger nu, betyder det egentlig det, eller er det en konspiration? Er det noget andet, der ligger bagved? Hvorfor? Jo, fordi Satan står bag. Derfor det, det ser ud som, kunne betyde noget andet. Vi er nødt til at tænke på den måde, fordi vi har Guds ord for, at Satan arbejder i det skjulte. Derfor vil der aldrig nogensinde være officielle nyheder, tror jeg, det Satan egentlig vil. Det vil være det skjulte. Man finder kun ud af det ved at undersøge det selv og være overvågen. Og hvad er det, der er årsagen til, at vi kan være overvågne her? Jo, det står. Så står der fast og spænd sandhed som bælte om lænden. Så det, der gør, at vi kan være overvågne, er sandheden. Og hvad er sandheden? Jesus siger, jeg er vejen, sandheden og livet. Og rent faktisk så står det også i Johannes, det 17. kapitel, vers 17. Så står det, dit ord er sandhed. Så hvis jeg har besluttet, og du har besluttet, at vær i Herren, som vi tog helt fra begyndelsen af. Og vær i Herren, jamen det kan jo kun være, hvis jeg studerer Guds ord og beder Gud om hjælp. Så vil jeg kunne være overvågen og have bæltet bundet op på lænderne, så jeg kan handle hurtigt. Hvad er det næste, han siger? Og ifør jer retfærdighed som brynje.
En brynje, det var noget, der dækkede brystkassen her. Rent faktisk på græsk, så hedder brynje thorax, som betyder brystkasse. Og hvorfor var det vigtigt at dække brystkassen, når man var ude i kamp? Hvad har man i brystkassen? Det er hjertet. Og det er hjertet, der giver os liv. Det er hjertet, der holder os i gang. Men Bibelen siger noget om hjertet. Bibelen siger, at hjertet er det mest bedrageriske af alt. Det vil sige det, at hvis jeg har min egen retfærdighed, hvis jeg siger, men det jeg selv kan producere retfærdighed, som menneske kan producere, så vil jeg tro, at det jeg gør er det rigtigt. Men i virkeligheden, så bliver jeg snydt. Det eneste, der kan hjælpe mig, er, at jeg har Guds retfærdighed. Jesu retfærdighed. Og hvordan får jeg den? Jamen, Jesus han siger i Matteus 5, så siger han, den der hungrer og tørster efter retfærdighed, vil få den i særlige prisningerne. Så hungrer du og tørster efter Jesu retfærdighed. Fordi det, der sker i verden nu, det er ikke retfærdigt. Og jeg kan mene, jeg er retfærdig, men jeg har ikke noget referencepunkt, med mindre jeg har Jesu retfærdighed. Og han siger også videre i det 6. kapitel, søg først Guds rige og hans retfærdighed, så vil alt det andet gives jer tilgift. Matteus 6:33. Så hvis du har en længsel efter, hunger og tørster efter, og du ønsker at søge efter det først, altså første prioritet i dit liv, og jeg tror også først hver dag, så vil du kunne finde, så vil Gud give dig sin retfærdighed. Og så vil dit hjerte bevares. Og du vil kunne bestå i kampen mod Satan. Hvad står der videre her? Hvad er det flere for redskaber, vi skal bruge? Det står i vers 15. Og tag som sko på fødderne villighed til at gå med fredens evangelium. Sko på fødderne. Rent faktisk, så I kan måske huske i historien om den fortabte søn. Så når han kommer tilbage, så gav faderen ham en kappe på. Det kan vi godt huske. Men hvad gav ham også? Det står rent faktisk der i Lukas 5. kapitel, at han gav ham en ring og sko på fødderne. Så sko på fødderne er også en del af Guds plan for at frelse os. Så hvis jeg ønsker at blive frelst, så er jeg villig til at have Guds kappe på, som er Jesu retfærdighed. Men også sko på fødderne. Og hvad betyder sko på fødderne? Jamen det er villighed til at gå med fredens evangelium. Og vi vender tilbage til det her begrænsning, vi har fået fra vores kirke. Vi er nødt til at være hjemme, fordi myndighederne siger det. Jamen, er du villig til at gå med fredens evangelium? Paulus han siger det, at hvor yndigt lyder fodtrinnen af dem, som ønsker at dele evangeliet. Hvor yndigt er det, at nogen kommer ud og er villig til at gå ud i Guds værk. Og det faktisk er en del af frelsesplanen for dig og for Guds kirke, at nogen er villig til at gå ud. Så er du villig til at gå ud, på trods af, at myndighederne siger noget andet. Når jeg kan se, at Guds kraft, alt formår jeg i ham, der giver mig kraft. Skal jeg så være bange for at løbe ind i hans syn? Og jeg tænker også, sæt nu, at jeg faktisk blev syg, blev smittet. Kunne Gud så tage sygdommen væk fra mig? Det kunne han. Men sæt nu, at jeg blev syg, og det endte med, at jeg faktisk blev så syg, at jeg døde. Skulle det være en forhindring for, at jeg går ud med evangeliet? Er der andre, der har oplevet det igennem historien? At de rent faktisk satte livet på spil for at komme ud med evangeliet? Der er mennesker, kan jeg være, som blev brændt på bålet, fordi de ikke ville gå på kompromis. Så skal jeg så sidde hjemme i min stue, fordi jeg risikerer at blive syg af en bitte virus, som Gud har givet os midlerne til at kæmpe imod med de 8 helslover. Og selvom jeg skulle dø af det, siger Gud faktisk, er du villig til at tage dit kors op og følge mig? Hvad var Jesus villig til? Han gav sit liv, for at du kan blive frelst. Og så sidder jeg hjemme og ser serier og Netflix, fordi jeg alligevel ikke kan komme ud.
Hvor er vi hen, kære venner? Stoler vi mere på myndighederne, end at stole på Guds ord? Er vi villige? Er vi villige til at gå og dø? Ja, faktisk at dø. For at Guds værk kan vinde sejr over Satan. Og så står der her i vers 16. Overalt skal I løfte troens skjold, hvormed I kan slukke alle den ondes brændende pile. Satan, han sender pile, og han har mange pile, og han ved lige præcis, hvor dine svage punkter er. Så derfor bliver han ved med at sende pile. Men din tro, og troen, hvad er det? Jamen, Peter han siger det, at troen det er som guld, der er prøvet i ild. Det vil være vanskeligheder, men det vi også gør, det er, at troen den kan bestå. Så ved at have en tro, her er vi også måske nødt til at specificere lidt, hvad vil det sige at tro? Tro kan det også være, at jeg bare ligger hjemme på sofaen og siger, hvad, jeg tror på Jesus. Ja, det gør jeg. Jeg tror på Jesus. Eller at tro og sige, okay, når Jesus kalder dig til at gå ud og være villig til hans værk, jamen så går jeg ud i tro, på trods af, at jeg ikke kan se en løsning på problemet. Er det tro? Abraham gik til Morias bjerg, med Isak. Da Isak spurgte, jamen du har brændet, og men hvor er offeret? Så sagde Abraham, Gud vil udsætte sig offeret. Og vi får ved i Hebræerbrevet, at Abraham troede så meget, at han troede, at selvom han skulle ofre sin enbårne søn, så ville Gud have magt til at vække ham op igen. For han havde jo fået løftet, at Isak skulle være ham, som løftet kom igennem. Men Abrahams tro, han gik på trods af, at han jo ikke kunne sætte løsning på det. Han gik på trods af, den tro, kære venner, vil slukke alle den ondes brændende piler. Det er ikke, at han ligger på sofaen tror og siger, jeg tror på Jesus. Jeg tror også på Coca-Cola og på kaffe. Undskyld, jeg sætter det på spidsen. Men vi er i en kamp. Og vi er nødt til at tage stilling. Vi er nødt til at stole på, kan Gud give os det, vi har brug for? Kan Gud give os kraften, en dynamo? Og det står videre her i vers 17. Grib frelsens hjelm og åndens sværd, som er Guds ord. Frelsens hjelm. Har vi brug for frelse? Grib, står der. Kræver det noget af dig? Frelsens hjelm. For frelsen. Jesu, Guds frelse i dit liv. Jamen jeg tænker på en mand, der ligger ude i havet, og er blevet trukket ud af de her strømme, som kan være over Vesterhavet, og ikke kan komme ind igen. Hvis du nu er en helikopter, der kommer ned og siger, okay, grib fat i min hånd her. Og jeg tænker, nej, det er jeg for stolt til. Jeg skal nok klare mig ind igen. Og kæmper videre. Eller kan jeg række hånden op, gribe fat i Jesu hånd og sige, ja tak, jeg ønsker, du skal frelse mig. Fordi han vil give os den beskyttelse, vi har på vores hoved. Og det er på hovedet, som hjelmen skal være, frelsens hjelm. Og det er hovedet, der inden i skallen, så har vi vores hjerne. Det er der, vi tager vores beslutninger. Det er der, vores intellekt er. I frontallappen, det er der, vi tager de vigtige beslutninger om, hvem der skal styre vores liv. Så hvis vi beslutter, at mit hoved skal beskyttes af Jesu frelse, så vil vi også kunne bestå i hver en kamp, som Satan udsætter os for. Og så står det sidste. Alle de her ting, vi har kigget på indtil nu, det er passive kampvåben. Det beskytter os. Men det aktive våben her. Det, vi skal gå i krig med for at bekæmpe djævlen hver dag. Det står her. Åndens sværd, som er Guds ord. Guds ord. Vi som adventister, vi er Guds
Vi er ordets folk. Jeg ved ikke, hvordan du har det, men jeg oplever mange af mine venner, som faktisk ikke bruger Guds ord. Mange tager i kirke uden at have Guds ord sværet med sig. De tager derhen for at blive underholdt, i stedet for at studere den her. Ved du hvad? Det er kraftig Guds ord. Det er det, som er vores aktive kampvåben imod Satan. Vi har ikke en chance uden at bruge tid i Guds ord. Og jeg synes, det er ufattelig spændende at dykke ned i det her. Og selvfølgelig med Helligåndens vejledning, studere Guds ord. For at han kan vejlede mig og give mig det redskab, vi har. Og påvirke mit sind, så jeg kan blive vågen. Så jeg kan se, hvad der sker ud i verden. Og dermed tage beslutninger. Ikke kun for at frelse mig selv. Det var faktisk, når vi snakker om Facebook, en anden, som også lander ud om, at Jesus kommer snart, og er du reddet. Så var det en af præsterne, som svarede, jamen lad ham bare komme, jeg er klar. Og så tænker jeg, en præst, vi er alle præster. Vi har alle opgave i den sidste tid. Men hvad, er det ikke meget egoistisk, at jeg er klar, lad ham bare komme? Hvad så med alle de andre mennesker, som ikke er klar? Er det ikke vores opgave at gøre dem klare, eller så nogle frø, så de kan begynde at interessere sig for det. Så en præst burde jo inspirere sine medlemmer i menigheden til at gå ud og udruste dem med redskaber, så de kan holde bibelstudier. Og advare mod falske profeter, som Jesus også, som det første sag var tegnende på, at Jesus kommer snart igen. Det vil være falske profetier og falske mennesker, som kommer med falske teologiske påstande. Så en præst må selvfølgelig advare om det. Og også være villig til selv at gå ud og forkynde. Men jeg er klar. Jeg sidder på min bag og venter på, at Jesus kommer tilbage. Er det sådan, Jesus har tænkt? Hvad venter Jesus på? Heldigvis så venter Jesus lige der nu, fordi vi er så mange, der ikke er klar. Og tænk på det. Årsagen til, Jesus ikke er kommet nu, det er fordi, han er tålmodig med os. Han kan se, at det er nogen derude, som hvis han kom nu, ville de gå fortabt. Men han elsker dem for meget til, at de skal gå fortabt. Så kære præster, hvis du ser det her på Light Channel, lad Helligånden vejlede dig til, om du har en opgave, som du måske har forsømt indtil nu. Og det er lige så meget til mig selv og de andre, der lytter her. Vi har alle en opgave. Vi har alle fået præstetjenesten i det nye testamente, da vi skal være vidner. Vi er et udvalgt folk, et helligt folk. Men dem, der er uddannet inden for teologi, de har en ekstra opgave. Og rent faktisk vil dommen være så meget større over for dem, som ved meget, siger Jesus i Lukas evangeliet. Så Guds ord, og det jeg vil slutte med her, hvad er konklusionen på det hele her? I vers 18, så står der, under stadig bøn og anråbelse skal I altid bede i ånden og holde jer vågne til det, og altid være udholdende i forbøn for alle de hellige. Se, alle de her kampvåben her, som vi har, det rundes af med, at vi kan kommunikere med himlens skaber med bøn. Og det er ikke bare bøn, der man siger, okay, kære, tak for, at du var med mig i dag, kære Jesus, hjælp mig, tilgive mig, bum, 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 bum. Amen, fald i søvn. Det står, under stadig bøn og anråbelse. Anråbelse, hvad er det? Er det ikke, når man er desperat, fordi man har virkelig brug for hjælp, så man råber og bliver ved med at råbe, når det ikke er nogen, der hører en. Man råber og råber. Og Jesus har bedt os om, at vi skal råbe til ham. Og stadig bøn. Det vil sige ikke kun aften og morgen, men også i løbet af dagen. Tal med Gud. Når du er på dit arbejde, sig Gud, hvordan kan jeg blive brugt lige her nu? Kan jeg så et frø lige her nu, som kan få det her menneske til at vågne op og begynde at søge sandheden? Hvad kan jeg sige? Hvad kan jeg gøre? Tal med Gud der. Og min erfaring er, at hvis jeg kommunikerer på den måde, så giver Gud en anledning. Ikke nødvendigvis til at få de store, voldsomme omvendelser, men til så nogle frø. Det er vores opgave. Og Gud har styr på
Helligånden ved, hvem der åbner. Så stadig bøn og anråbelse, så står der, så skal I altid bede i ånden. Det er ikke for at få mig en fed bil, eller, men det skal være ifølge Guds ånds vejledning. Ånden ved, hvad vi gerne vil bede om. Så bed ånden om at hjælpe dig at bede om det rigtige. Og hold jer vågne til det. Så disciplerne, de tre disciple, faktisk alle disciple, da Jesus var i Getsemane, han sagde, kom med mig og bed for mig, hjælp mig at bede her. Men de faldt i søvn. De holdt sig ikke vågne i krisetiden. Og jeg tænkte på nogle gange, ej, hvor er det ærgerligt. Det står også om de 10 brudjomfruer, de alle faldt i søvn. Kunne det ikke være muligt for os at holde os vågne? Jamen, hvis vi har Guds rustning på her, med alle de elementer, vi har snakket om her, og hvis vi stadig beder og råber til ham, og dermed holder os vågne, det er det, der skal til for at holde os vågne, så vi ikke bliver ført ned ad den forkerte vej. Og så står det til sidst, altid være udholdende. Her kræves det udholdenhed af de hellige. Dem, der holder fast ved Guds bud og Jesu tro. Så er det åbenbaring 14:12. Udholdenhed, det er noget, vi har brug for. Det er ikke altid, at vi får det lige med det samme, det vi ønsker os. Men at være udholdende, at blive ved. Altså det er lige meget, hvis en der løber maraton, at det kører rigtig godt, og han løber og fører det hele. Men når vi nærmer os slutningen af løbet, han har løbet 42 km og mangler 195 meter, så siger han, jeg bliver lidt træt. Nå ja, jamen jeg fører jo løbet. Jeg tager mig en lille hvil. Det handler om at vinde sejr til sidst. Så det er mange, desværre, siger Ellen G. White også, der kommer til at falde fra. Mange af de store, dem vi har set op til. Så vi skal ikke stole på mennesker. Det er kun Gud, vi kan stole på. Og det mennesker siger, hold dig op imod Guds ord, ligesom det gjorde i Berøre. De studerer dagligt skriften, for eksempel, forholdt sig sådan. Det er vores opgave. Og så har vi en opgave også, at være i forbøn for alle de hellige. Vi kan se, og jeg har venner og bekendte, som jeg også beder for. Fordi Gud ønsker, at de også skal tage på den her rustning. Så det er utroligt vigtigt, at vi beder for hinanden. Og vi beder for vores ledere. Vi beder for dem, som i vores øjne ikke rigtig er vågne. At de må vågne op. Fordi det nytter ikke noget, at vi går rundt her og sover. Fordi Jesus kommer snart. På et eller andet tidspunkt er hans tålmodighed slut. På et eller andet tidspunkt lukker døren. Så vi har en vigtig opgave. Så den her kamp, klædt på til den store strid. Jamen, Michael valgte et godt billede. Jeg sagde egentlig kun overskriften her til ham, hvad temaet var, og lidt om temaet. Men jeg sagde ikke, hvilke tekster vi skulle læse fra, men det passer rigtig godt med den rustning. Det er den rustning, vi skal på. Så jeg håber på, at det her bibelstudium, at det har kunnet få dig til, måske at vågne op. Ikke da man har sagt, at jeg er den vågne her. Jeg har også fejl og mangler, og jeg ønsker bare at præsentere Guds ord. Men jeg ønsker, at vi alle sammen må kunne forstå, at det, der sker nu, det er alvorligt. Og vi er nødt til at være tro i det små, og nødt til at tage stilling allerede nu. Og alle ting, vi vælger. Og hele tiden har jeg mente, at vi kan være stærke i Herren, og overvinde alt og bestå. Så de mindste ting, som du møder, hvis du kan se det, men det her er måske en del af Satans påfund for at få dig væk fra ham. Så bed til Gud om. Råb til ham. Om ikke det. Om han kan fortælle dig, hvad du skal gøre her. For at stå fast på hans side. For det kommer svære tider. Det bliver, jeg vil næsten påstå, det kommer til at blive værre fra nu af. Jeg ved det ikke, men ifølge Bibelen, så er det rimelig tydeligt, at de sidste tider vil blive værre, end vi nogensinde har set før. Men hvad gør det, når vi ikke har mulighed for Guds rustning på, så vi kan overvinde alt og bestå? At vi kan have vores ven, Jesus Kristus, med os i ildovnen, ligesom Hananias, Misael og Azarias havde.
da de blev kastet i ilden. De slap ikke fra ilden, de kom ind i den, men der var Jesus ved deres side, en der lignede en Guds søn. Han ville også være ved din side. Det er jeg 100% sikker på. Så erkend, vi er en kamp. Forstå, hvor svag du er. Og hent kraften hos Gud. Han vil give dig den rustning, hvis du vil tage den på. Skal vi bede. Kære far i himlen, jeg takker dig for, at vi har kunne studere dit ord og se, at den kamp, vi er i lige nu, det er en alvorlig kamp. Den bliver værre, ser det ud til. Men hjælp os til at være tro i det små. Hjælp os til at forstå, at det ikke handler om mennesker eller den her verdens myndighed, men det handler om magter og myndighed i verdensrummet. Om djævlen, der ønsker at få Guds efterfølgere væk og forhindre og stoppe arbejdet. Det er det, kampen går ud på. Og jeg beder dig om, at hver en, som ser det her, at vi alle sammen kunne forstå, hvad vores rolle er. At vi har mulighed for at vinde sejr over djævlen i vores liv. Og slukke alle de pile, han sender i vores retning. Vi hjælper troen på dig. Og den tro, der vi tør at gå ud, uden at kunne se, hvad konsekvenserne er. Så jeg beder dig om, at vi alle sammen må vågne op. Måske for første gang, måske vågne op endnu en gang. Og beslutte os for, at vi vil bruge tid med dig. Vi vil være i Herren. For det er der, vi kan vinde sejr. Ikke i vores egen kraft. Så jeg beder dig om, at jeg må få kraft til at gøre det hver dag, og dem, der kigger og lytter til det her budskab, også må beslutte sig for, at hver dag dyk ned i sværet i Guds ord, så vi kan få modstandskraft til sygdom og til alle de kampe, som møder os. Tak fordi du har lovet os det her i Jesu navn. Amen.